Og der er nogen, der har både skole og fritid herover, og nogen, der har skole og fritid derover. Så er der sådan, hvad skal man sige, at de er bedre fordelt på hele matriklen, i stedet for at der er tomme bygninger på den ene side af hegnet om formiddagen, og så er der tomme bygninger på den anden side om eftermiddagen. Lone Fik er pædagog i fritidshjemmet Kolibrien i centret Byhaven på Ørbækvej i Svendborg. Byhaven består af 4 specialinstitutioner for børn med særlige behov for specialundervisning. Her er skole, fritidshjem, døgntilbud, aflastningstilbud, og så er der tilknyttet ergo- og fysioterapeuter, som står til rådighed for hele Sydfyn. Tidligere har de 4 institutioner kørt individuelt uafhængigt af hinanden, men et samarbejde på tværs betyder, at alle dele af Byhaven nu arbejder sammen for at skabe optimale forhold for børn og ansatte. Altså jeg ser faktisk mere til mine, hvis man kan dele det så firkantet op, lærerkollegaer, end jeg gør til nogle af mine øvrige fritidspædagogkollegaer, når jeg er på arbejde også, fordi at vi har så tæt et samarbejde. Byhaveskolen fungerer under folkeskoleloven og de 3 andre institutioner under lov om social service. Derfor har man været nødt til at søge om dispensation til at gennemføre forsøget hos Undervisningsministeriet og Velfærdsministeriet. Jeg synes, det der med, at vi skal lige pludselig samarbejde så mange mennesker, det synes jeg er super spændende og super positivt. Da projektet blev startet op i 2009, blev centerleder Jakob Arnstrup sat til at lede det tværfaglige samarbejde. Og det går godt, mener han. Det er jo meget dygtigt personale, der er ansat herude på Byhaven, og jeg synes, at det ser mere og mere, at lærerne byder ind med deres fagligheder. Det gør pædagogerne og terapeuterne også. Sådan at man når meget mere rundt om barnet ved at dele viden. Og det har jo for eksempel været, når vi har haft en elev med nogle voldsomme problematikker, at det her med, at man kan lave en struktur omkring den her elev, sådan at de meget hurtigere vender sig til, her, der skal vi ikke bokse for meget, fordi uanset om man er i skole, eller fritidshjem, eller i hus 53, så bliver der ageret på samme måde, og det er klart en forbedring. Det nye samarbejde har haft stor betydning for udviklingen af Byhaven, forklarer Jakob Arnstrup. Der er kommet tættere samarbejde mellem de forskellige afdelinger. Det har ændret sig sådan, at man udnytter Byhavens samlede ressourcer og faciliteter bedre, end man gjorde før. Jeg kan nævne det eksempel, at førhen, der klagede skolen over, at de ikke havde plads nok til deres børn i undervisningstiden. Og så når børnene kommer over i Kolibrien, så klagede Kolibrien over, at de ikke havde plads nok i kolibritiden. Og når børnene var i skolen, så stod Kolibrien tom, og når børnene var i Kolibrien, så stod skolen tom. Og nu er det jo så blevet sådan, at man bruger de samlede lokaler hele tiden. Samarbejdet fungerer på hele Byhaven, men i indskolingen har man nu forsøgt at slå fritidshjem og skole sammen, så pædagoger og lærere arbejder endnu mere på tværs af hinanden. Her nyder også medarbejderne godt af, at der nu samarbejdes på tværs, forklarer pædagog Lone Fik. Det der med lige pludselig at arbejde tæt sammen med en anden faggruppe, der har nogle andre briller på og en anden tilgang, det gør, at man også er tvunget til at reflektere over sit eget og være klar over sin egen faglighed, og at man også ser netop børnene med nogle andre briller, og at det giver noget positiv energi. Og se, at de kan noget andet i skoletiden, end de kan i fritidsdelen, eller modsat. Det tværfaglige samarbejde i Byhaven kører i første omgang i en 5-årig forsøgsperiode. Det bliver du da lidt nysgerrig. Det at ændre en kultur, det er jo ikke noget, man beslutter. Det er noget, man gør. Ikke? Så det er jo noget, der sker hen af årene, og det her det er jo en proces, der er sat i gang, og det er jo forhåbentlig en proces, der aldrig slutter, fordi at når den slutter, hvad sker der så? Så bliver det statisk, og så sker der i øvrigt ikke en skid mere. Så det er jo vigtigt, at det er sådan en dynamisk arbejdsplads, hvor man hele tiden er i proces, ikke? Og kommer videre til noget nyt og noget spændende. Ikke?